Kan det gå? Vi har også et par køleskabe og en fryser, der skal med. Sengene derhen skal ikke med denne gang. En lade lige uden for Haderslev. Medlemmer af Foreningen Østeuropæisk Børnehjælp er i gang med at forberede en ny sending til fattige familier i Letland. Kurt Hansen sørger for at få tallerkener afsted, uden at de går i stykker. Han har været med i 5 år og flere gange været i Letland. Specielt ude på landet har de det rigtig skidt. Og det var mange år, inden at velfærd og velstanden den når ud til de mennesker ude på landet. En gård nær byen Ilulste i det sydøstlige Letland. Hello. 2 repræsentanter fra den sønderjyske forening forsøger i samarbejde med Røde Kors i Ilulste at danne et overblik over, hvad de fattige mangler og hvordan de kan hjælpes. Familien her består af mor og 4 børn. Er der en far her? Ja, der er, men den alkoholiserede og arbejdsløse far sover rosen ud, da vi er på besøg. Familiens samlede indtægt er på 1.500 kroner. Desuden har familien lidt jord og nogle høns. Den får nu tilskud fra staten, men kun i et halvt år. How many sleeping inside here? 6. Familien her har tidligere fået tøj fra den sønderjyske forening og vil meget gerne have mere. Seng og sengetøj. Alt er slidt og gammelt. Det vi kan gøre ved det, det er, at vi kan eventuelt sætte noget sengetøj og noget tøj, så at børnene har på, uanset næsten om det er nyt eller ej. Det er simpelthen en elendig situation, og den er svær at se, hvordan de kommer ud af det. På 4 dage besøger de 2 danskere 26 familier, skoler, institutioner og socialcentre. Det gør tryk. Det er børnene, der har det værst, for de har ikke bedt om det. Og i mange tilfælde får man mange børn i nogle familier, der er meget, meget dårligt stillet. Og der er det nødvendigt, at de får noget tøj, og det kan vi hjælpe dem lidt med. Det er jo nok en social arv, de slås med. Det gør vi også i Danmark, men der er den knap så synlig. Her er vi i Skujetnik, et russisk bygget socialt boligkvarter, placeret langt ude på landet. Alle har ønsker, som de håber Østeuropæisk Børnehjælp kan opfylde. Som en specialseng til denne 28-årige kvinde, der som 2-årig blev hjerneskadet. Hun kan ikke sidde. Og... Hun kan ikke sidde i en kørestol? Nej, det er det, der er problemet. Hun skal sådan næsten halv ligge. Familien kan ikke få hjælp fra det offentlige til en ordentlig institutionsplads, og har valgt at passe hende selv. Det betyder imidlertid, at deres voksne datter aldrig kommer ud, og de selv må leve af en lille pension. Hun siger, at det bor for 500 kroner om måneden, og det har ikke nogen arbejde. Foreningen vil forsøge at skaffe sådan en specialseng. Det bliver svært. Indimellem må foreningen simpelthen give op, som her, hvor en brand har givet den fattige familie på 5 store problemer. Den ene søn, han ligger på sygehuset for øjeblikket i Riga. Det skal man betale for. Og han er forbrændt på grund af branden, det har været. Han er 30% af kroppen, den er forbrændt, men han overlever. Den 17-årige søns ophold på sygehuset er dyr. Moren dyrker et lille jordstykke og passer husdyrene. Faren tjener penge på at låne sin arbejdskraft og traktoren ud. Der er ingen forsikring, og familien må nu bo i saunaen. Det er ikke ret meget, det gør ved det for dem. Det er ikke plads til mere inde i saunaen, hvor de er flyttet ind. Altså, de kan ikke have mere møbler, de må simpelthen klare sig. Hvad kan I gøre? Vi kan heller ikke gøre noget. Vi kan ikke give dem noget, og det, de har brug for, det er egentlig penge til at bygge huset op. Folkeskole kæmpes i byen Varini. Third class, yeah. New things from Denmark. Yeah, it's very nice. Yeah, and teachers are lucky. Skoleinspektør Agita Birkensteiner viser de 2 danskere rundt. Skolen har tidligere modtaget mange ting, især møbler fra foreningen. It's very nice, yeah, and very good quality because can't sleep too. Og her er tallerkener, som tidligere sendt herover fra Danmark. Our cook said it's very good if it's possible to have this kind of plates. Taknemmeligheden er stor. We need these things, and thank you to you or Denmark people who cares about us. Her modtages de 2 danskere af unge, der gerne vil synge en sang som tak, fordi møbler og tøjforeningen tidligere har sendt til ungdomsklubben her i Las Ducalens. Vi bliver
virkelig modtaget som de frelsende engle, så indimellem jeg kan i hvert fald, føle mig temmelig pinligt berørt. I laden er Haderslev er container ved at blive fyldt op. Der bliver holdt nøje øje med det hele. Genbrugstøj modtages meget gerne af de fattige lettiske familier, men stort set alt kan bruges. Det værste, jeg har set, det var en familie, hvor faren lige var kommet hjem fra et fængselsophold, hvor der inde i stuen var en gammel slidt divan, og så var der et enkelt skolebord af vores. Det var det eneste, der fandtes i hele lejligheden. På besøg på Sybate plejehjem. Det private plejehjem er drevet af den katolske kirke, som dog kun lægger navn og ikke økonomi til. Pengene er meget små. Beboerne betaler med halvdelen af deres pension. Lederne af et plejehjem afviser foreningens forslag om at få hospitalsengen, som vil lette deres arbejde. Man ønsker sig i stedet madrasser. They need more mattresses than beds because they often make them. Og det er behov herinde, det kan man se, og hvor man ikke kan se, det kan man lugte, når man går ind i det her lille hus. Det er behov for nye senge, det er behov for madrasser. Plejehjem er godt nedslidt, og ønskelisten lang. Ovnen fra sovjettiden kan simpelthen ikke mere. Det ønske om en ny ovn får straks danskerne til at gå i aktion. But we have got some money.